Det her er et nærskud af coronaviruset, der har hævet hele jorden. Tusinder af forskere jorden rundt har brugt måneder og milliarder på at studere viruset ned til mindste detalje, for at finde ud af, hvordan man kan bekæmpe den her mikroskopiske milliard her. Og selvom mange lande kæmper mod en anden bølge af coronavirus, så er der sket ret store fremskridt. Flere virksomheder melder om en næsten færdig vaccine. Men nu er hele verdens fjende nummer et ved at ændre sig. Faktisk så meget, at man frygter, at vi i værste tilfælde kan risikere, at forskernes vaccine ikke virker som forventet. I Danmark er der flere end 1000 minkbesætninger, der samlet set havde ca. 14 millioner mink, før de begyndte at blive aflivet. I juni i år opdager Statens Serum Institut, at der er mink, der er blevet smittet på en farm ved Sindal, en lille by i Hjørring Kommune. Ugen efter konstaterer myndighederne så virus på en minkfarm i samme område, men også på en minkfarm i Frederikshavn Kommune, ca. 20 km væk fra Sindal. Myndighederne finder coronavirus på flere og flere minkfarme, og selv på en farm helt over på Læsø. Det viser sig, at coronaviruset har muteret på en måde, så det nu kan gå fra mennesker til mink og tilbage igen til mennesker. Situationen kulminerer, da statsminister Mette Frederiksen beordrer, at alle mink, raske og syge, skal aflives. En fortsat minkavl under den igangværende epidemi indebærer en betydelig risiko for folkesundheden. Kåre Mølbak fra Statens Serum Institut, det er ham du ser her, begrunder det med, at myndighederne er bange for, at viruset er muteret så meget, at der kan opstå en helt ny parallel coronapandemi. Smitten spredes fuldstændig ukontrolleret, fordi mink holder ikke afstand, mink går ikke med mundbind, mink spritter ikke af. Så er det i morgen. Og selvom regeringen endnu ikke lovligt kan beordre minkavlerne til at slå raske mink ihjel, så fastholder eksperter og myndigheder, at minkene udgør en sundhedsrisiko. For at forstå, hvorfor mutationen i mink er så potentielt farlig, er vi nødt til at forstå, hvordan mutationen er opstået i mink. Det her er en model af coronaviruset. Det er den, du sikkert har set i en million versioner, som har navnet corona, fordi det på latinsk betyder glorie eller krone. Det gør det på grund af de pigge, viruset har. Og de er ret vigtige i den her sammenhæng. Piggene bliver oftest kaldt spikes, og det er ændringer i det, man kalder spike-proteinet, der har gjort forskere nervøse. Spike-proteinet fungerer som en slags adgangsnøgle for viruset, der forsøger at få adgang til celler i f.eks. mennesker, og vigtigst i den her sammenhæng, mink. Det her er vores grafiske fremstilling af en celle i en mink. Når viruset møder cellen, møder det først cellens receptorer, der fungerer som en slags lås, der skal åbnes, før viruset kan få adgang til cellen. I tilfældet med coronaviruset, så passer de her spikes ikke helt perfekt ind i minkcellens receptorer, men det passer alligevel godt nok til, at viruset får adgang til cellen. Og det er her mutationen sker. Viruset trænger ind og spreder sine gener, og dermed begynder at klone sig selv. Men her sker der ofte fejl. Når viruset kloner sig selv, kan der opstå ændringer i den genetiske sammensætning, og det er det, vi kalder for en mutation. Herefter trænger de nye viruspartikler ud af cellen og ind i andre celler, hvor processen bliver gentaget, og det er det, der gør syge. Det, man skal forestille sig, er, at der opstår, hvad forskere kalder en virussky i mængden, der består millioner af klonede viruspartikler, der har små mutationer og dermed også forskellige egenskaber. Når en mink så nyser eller hoster, er det de viruspartikler, der hurtigst og bedst kan komme ind i cellen i den nye mink, der vinder, og som så kan begynde at klone sig selv. Dermed er det det stærkeste virus, der kommer videre til den nye mink, og der starter processen så forfra igen. Minkene står klods op ad hinanden, og det kan og det er gået ekstremt hurtigt med smitten på de her minkfarme, hvor man har fundet coronavirus. Men tilbage til den her, det oprindelige coronavirus og spike-proteinet. Man har indtil videre fundet 5 minkvarianter af coronaviruset, der har opsigtsvækkende ændringer i virusets gensammensætning. Man har inddelt minkvarianterne i grupper. Fagfolk kalder det klostre, og de har fået titlerne kloster 1, 2, 3, 4 og 5. Potentielt kan varianterne mutere så meget, at de ikke kan smitte tilbage til mennesker. Men det er ikke sket endnu, så de udgør stadig en smittefare for os mennesker. De første 4 kloster har ikke fået forskerne for alvor op af stolen, men kloster 5 har gjort myndighederne virkelig nervøse. Kloster 5, den her nye kloster 5. Indtil videre er det kun 12 personer, der har haft kloster 5, så vidt vi ved. Men myndighederne er bekymrede for kloster 5, fordi man har set flere mutationer her end i de andre minkvarianter. Når man laver en vaccine, bruger forskerne en lille del eller en kopi af viruset, som kroppens immunforsvar kan danne antistoffer imod. Mange covid-19-vacciner, der bliver udviklet verden over, er baseret på det spike-protein, vi kender. Men i mink-varianten har proteinet ændret sig.
Blandt andet er mutationerne sket omkring det sted på spike-proteinet, forskerne kalder receptorbindingsstedet. Bindingsstedet er ret interessant, for det er blandt andet det sted, antistofferne kan binde sig til for at holde virus ude af cellen. Coronavaccinerne er designet sådan, at antistofferne, som et menneske vil danne mod vaccinen, vil sætte sig fast på spike-proteinet og derved forhindre, at virus overhovedet i første omgang kan trænge ind i cellen. Men når vi nu ser en ændring af bindingsstedet, kan de antistoffer, der virker mod viruset i vaccinen, miste deres evne til at bekæmpe minkvarianten. Alene i de første to uger af oktober var omkring halvdelen af alle, der var testet positiv for covid-19 i Region Nordjylland, smittet med en af de fem minkvarianter i coronavirus. Forskerne diskuterer stadig, om mutationerne i kluster 5 er så tilpas store, at en vaccine til det oprindelige coronavirus ikke virker. Men frygten er, at viruset kan mutere endnu mere, vurderer Statens Serum Institut. Hvis vi går tilbage til det her kort, kan vi se, at der er minkfarme spredt over det meste af Danmark med mange millioner af mink. Indtil videre har myndighederne fundet coronavirus blandt mink i de her kommuner. Myndighederne frygter, at der opstår det, man kalder et virusreservoir. Altså at minkfarmene kan blive områder, hvor viruset kan få lov til at udvikle sig og sprede sig hurtigt og nemt. Frygten er, at minkene kan blive ved med at smitte mennesker, mens vi gør alt for at spritte af og bruge mundbind. Og så øger man ifølge Serum Instituttet lige pludselig risikoen for, at der ikke bare er fem minkvariationer, men også kluster 6, 7 og 8, der giver tilsvarende eller værre problemer. Situationen med mink og coronaviruset generelt udvikler sig hele tiden, så jeg vil bare lige minde dig om, at hvis du vil have flere informationer, kan du finde dem i vores nyhedsapp. Tak fordi du så med.